Hej og velkommen til min kanal, jeg er Rolle, og i dag, der skal vi spille noget Sims. Og vi skal faktisk være i Levende Simmer i dag, fordi jeg har fået lyst til at give Mille en makeover. Så lad os lige kigge på hende. Jeg har tænkt, at nu har hun haft den her farve hår hele sommeren. Og så tænker jeg faktisk, at så begynder hårfarven at ændre sig lidt. Og det tror jeg altså betyder, at hun lige vil farve hendes hår igen. Og jeg tænker, nu er det efterår, så hun kunne godt finde på at farve det i sådan lidt mere rødlig farve. Få sådan en efterårsfarve. Det kunne være fedt. Og jeg tænker lidt, kan man få noget af det her i en lidt anden farve, så kunne det være fedt at prøve det. Jeg kan virkelig godt den der, lige den der freezer bunny. Men måske man får den i lidt mere den her farve. Okay, den ændrer ikke meget, vel? Men hey, I love it. Skal vi få den der i en liten pink, så? Nej, det kan vi ikke. Den er fin. I like it. Så meget skifter man jo heller ikke skoene, bare fordi man skiftede hårfarve. Den der. Så fantastisk til de her efterårsfarver. Godt, hvad har vi her? Den der, den kunne man godt ændre. Men jeg mener det her inde i tilbehør. Det er ikke den der. Skal vi lige finde. Det er den her. Skal vi have den i sådan en orangeagtig farve? Den er flot. Den er også fin. Ej, skal vi ikke tage den? Og så dem her til. Ja. Perfekt. Sådan ret varmt der, hvor hun bor, så jeg vil faktisk ikke ændre mig. Jeg elsker de her shorts. Dem kan jeg virkelig godt lide. Vi har lyst til at ændre farven. Ja, det har jeg. Vi kører rødlig brun tema nu. Nu har vi altså. Nu er det efterår. Godt så. Hvad har vi her? Hvad kan vi ændre her? Den er fed. Den behøves vi ikke ændre på. Nu er det eneste, jeg tænker, at denne her, er det nok? Ej, det er nok. Alt behøver jo ikke være rødbrunt. Godt, hvad har vi her? Den er så fin. Men den kan man jo også få i sådan en rødlig farve. Den kan jeg også godt lide. Flot. Jeg tror, der er også den her mørke lilla. Wow. Jeg tror, vi tager den i denne her, så det er ikke helt rød-rød, med, ligesom med hendes hår. Wow, okay, det beholder vi. Jeg ved godt, at neglefarven nok ikke passer helt, og det er jeg ligeglad med. Perfekt. Jeg elsker det sæt. Nej, hvor er det fedt. Det sæt elsker jeg også. Hvorfor? Hun træner altså ikke så meget, så vi ser ikke alle de her sæt her. Det tænker jeg er fint. Men vi skal gøre noget ved det. Vi ser faktisk heller ikke nattøjet. Fordi vi ikke har en seng. Party outfits. Ej, det er længe siden vi har haft party outfits. Dem tror jeg så heller ikke vi gør så meget ved. Badetøj tænker jeg egentlig heller ikke vi gør helt vildt meget ved. Hvad har vi her? Varm vejr. Jeg elsker det sæt. Det er så cute. I love it. Også den der. Mega fedt. Også, det er jo stadigvæk sådan lidt efterårsagtigt. Det er ikke. Ej, den der, den er også cute. Kan man få denne her i en lidt anden farve nu? Hvad er det der? Ej, er det ikke lidt for meget gang i den? Det kan jeg ikke så godt lide. Der er den røde. Og den brune. Jeg tror, vi tager en lidt nedtonet den her gang, faktisk. Hvad har vi her? The butterfly. Vi kunne tage den her. Det er virkelig efterårsfarve. Prøv lige at se. Fantastisk. Godt. Hvad har vi her? Elsker stadig det her sæt. Skal vi prøve at tage det i sådan lidt mere rødlig farve? Det kunne man faktisk godt. Jeg kan godt lide den der. Hvad med den her? Den er også meget fin. Jeg tror egentlig, jeg rigtig godt kan lide den her. Den matcher lidt den, vi havde før. Her er der også noget rød i.
Ja, ej, jeg tror, vi tager den her. Vi kan godt lide, at der er noget farve på. Der må gerne vise, at vi godt kan lide farve. Så tager vi dem dertil. Så skal vi lige have kigget på den her hue. At vi kan få den i en rødlig, det kan man. Men hvad med i forhold til vores hår? Så synes jeg faktisk, den lidt går et, og så det godt være, at vi skal have brun eller sort. Den sorte. Yes, hvad med her? Hvad ser vi her? I love it. Vi beholder det. og også det her. Skal vi have det i sådan lidt rødlig farve? Det er også bare, det behøves ikke alt sammen med rødt. Hvordan ser det ud? Ej, hvor ser hun bare flot ud. Ja, lad os bare tage det i det røde farve. Jeg kan ikke lade være. Vi giver hende jo også en makeover, så er det okay. Den der, tak. Men spørgsmålet er, om den skal være i rød. Fordi det tror jeg ikke. Prøv at se, så falder den lidt i hendes hår, lidt ligesom med den anden hue. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Men så er jeg spørgsmålet, om den skal være hvid, ligesom hendes trøje. Eller sort, ligesom hendes bukser. Man kunne også tage den i grå. Jeg tror, jeg bedst kan lide den i sort. Ej, hvor fedt. Åh, jeg elsker det. Nej, hvor fedt. Ej, så har vi fået givet nogle makeovers. Okay, hvad for en kan jeg bedst lide? Jeg elsker stadig den der. Jeg ved godt, den har ikke ændret. Hvad kan jeg godt lide af det, vi har ændret? Ej, jeg elsker den der. Ja, jeg tror, at jeg bedst kan lide den. Jeg kan også virkelig godt lide kjolen. Ej, hvor er hun bare flot. De her shorts, de er mega lækre. Jeg har lyst til at ændre noget mere, men jeg ved simpelthen ikke, hvad det skulle være. Så skulle det være denne her. Skal vi lige se, hvad der er af trøjer? Jeg har lyst til, at det skal være sådan lidt en... Måske en hoodie eller sådan noget. Sweatshirts. Og så går vi herind og vælger brugerdefineret. Fordi den her kunne jo også være mega cute. Altså, den er jo også helt vildt sød. Den her er meget simpel. Der er også denne her. Den er altså også lidt sød. Den her passer ret godt til hendes stil. Men sådan meget ned på jorden med farverne. Den der har vi allerede. Så har vi den her. Nej, vi har bukserne med den. Det er rigtigt, vi har vist ikke trøjen. Den her er også meget sød, synes jeg. Ej, der er faktisk... Der er faktisk Halloween-ting her. Prøv lige at se den her. Ej, hvor den cute. Skal ikke have hjernen. Hey, hey, hey. Det er da den her, vi skal have. Hvad er det her? Hvad er det? Nå, ej, den er også fin. Ej, vi tager den her. Der er også det her oppe. Hvad er det? Der er også den der. Okay. Vi skal lige have kigget her. Den her skal vi have. Så tager vi lige en anden farve hertil. Yes. Jeg kan godt lide resten. Nu kigger vi lige, fordi at... jeg kunne godt tænke mig, at vi lavede noget andet. Okay, jeg tror faktisk, at det er den her, mindst kan lide. Så derfor så tænker jeg, at vi vil ændre den. Så lad os lige finde... Der er også denne her. Eller den her. Den er også meget fed. Sådan lidt glimmeragtig. Men nej, den er ikke helt så meget mig.
Eller, den er ikke helt så meget hende, vil jeg sige. Der er simpelthen så meget sødt tøj. Det er fordi, vi er ikke inde i sweatshirts. Det var den her. Spooky, men ikke helt det, jeg vil have. Den der, den er også fin. Så er der denne her. Hvad er den her? Det er spøgelser. Hvad er den her? Ja, ej, den kunne faktisk have været fed til hendes andet hår også. Jeg tror, vi tager den her. Og så vil jeg gerne have nogle bukser til. Og jeg tænker lige, at vi tager den her og bruger defineret. Jeg kunne godt tænke mig, at hendes leggings kom af. Godt. Hvad kunne vi have på? Det er sådan meget afslappende. Hvad har vi her? Det kunne også være sådan noget her, hvor det sådan er, man kan se benene. Det kunne faktisk være meget fedt. Så det ligner lidt, at det er ripped, at der måske har været nogen, efter man er klar til noget Halloween, eller den her. Den kan jeg faktisk også rigtig godt lide. Eller dem her, faktisk. Fordi så har vi stadigvæk det der net under. I forhold til, vi havde før. Skal vi lige se, hvad har vi mere hernede af? Det der, det ligner Halloween-bukser. Skal vi lige se, hvad kommer frem? Det er smiley'er. Så er det ikke Halloween, men det ligner næsten spøgelser. Der er stande her. Den er faktisk ret fed. Den kan jeg faktisk godt lide. Måske en grå. Så det hele er så sort. Med savn. Jeg har virkelig lyst til de der net under. Og så, det kan jeg godt stadigvæk, men det bliver meget svært at se. Fordi det er ikke så store huller som de andre. Og det kan jeg meget, ret godt lide. Jeg scroller. Godt sådan. Der er også dem her. Det er meget store huller der i. Ej, den er simpelthen for lavtaljet. Nej. Det har jeg ikke lyst til. Der er også den her. Den er ikke så lavtaljet. De ser sådan lidt store ud. Sådan lidt baggy. Og det kunne faktisk også være ret lækkert i forhold til, at det er efterår og sådan noget. Og sådan nogle støvletter på. Så skulle man have sådan noget som den her. Nej, det går ikke. Den går ind i. Der er stemme her, som er sådan passende til Halloween-agtigt. Lad os se. Ser lidt voldsomt ud, synes jeg. Jeg tror ikke, hun kunne finde på at have det på. Der er stemme her. Nu kan jeg godt lide de andre sådan lidt tykke nogen. Ikke tykke, sådan baggy. Hvor er de der baggy bukser? Der er stemme her. De er også fede. Det er sådan lidt mere sommerlig, når de er så hvide. Jeg kan egentlig godt lide dem her. Jeg synes faktisk også, det er fint med støvlerne, men måske. Jeg har lidt lyst til at kigge lidt her. Sådan noget som dem her. Eller dem her, faktisk. Jeg har også lidt kigget på dem her, fordi hvis det var, at det skulle være en lille smule hæl på. Godt være dem her. Men jeg har også bare lyst til at tage dem her. Det vil også være fint. Bare ikke lige hvid. Den bliver ved med at være lige hvid. Sådan her. Det vil altså også være fint.
Det kunne også være sådan nogen her. Det går ikke til. Nope. Hvad er det her for nogen? Ja, nej, det er heller ikke lige mig. Der er dem her. De ser fede ud. De er store. Hold nu op. Vi kan også bare tage sådan nogen her. Sådan. Cheese. Sko. Klipklapper med sukker i. Hvad med dem her? De er også lidt efterårsagtige. Eller dem her. Hvis nu de her bukser ikke var så baggy, selvfølgelig. Det kommer nemlig også an på. Ellers er der også dem her. De er også ret fede. Men, det er bare ikke lige sådan, jeg ser dem. Jeg har lyst til at gå tilbage til de øverste op, så man ser lidt mere fin ud. Men er hun så fin? Det kan jeg ikke helt finde ud af. Men det kan hun godt være der. Hun kunne også have regnstøvler på. Boots. Gummistøvler hedder det. Se, dem kunne hun jo også have på. Men hun har bare heller ikke have gummistøvler på i skole. Ej, jeg tager dem her. Hvad med dem her? Ej, ikke dem der. Skal prøve at være anderledes. Så tager vi gummistøvlerne. Vi er anderledes. Vi har gummistøvler. Hvad for et sæt kan jeg bedst lige nu? Jeg kan ret godt lide det her sæt. Men det er værd, det her sæt skal have dem her. Ikke i hvid stadigvæk. Ja, det gør jeg. Jeg giver hende dem her. Godt. Jamen, nu tænker jeg, at vi er færdige. Vi har været i gang i et lille kvarters tid. Og vi har fået givet hende en makeover. Og til næste afsnit, så ser hun godt nok anderledes ud. Men jeg håber, I kan genkende hende. Så ja. Jeg håber, I kan lide, hvad I ser. Og hvis I kan det, så husk at like og subscribe. Og så må I ellers have det rigtig godt. Hej!